Stem på Britta. Nummer 3, liste A, kandidat til EU i dag. Stem på Britta. Kvindelig topkandidat, en politiker med format. Lige løn og lige stilling, det skal vi have. Husk nu, Britta arbejder for dig i den sag. Sammen gør vi forskel, vi bestemmer det selv. Derfor skal vi stemme Britta ned til Bruxelles. Stem på Britta. En social kandidat, der fortjener at få mandat. Stem på Britta. Hun er kendt med af fag og vil tale din EU-sag. Plads til nye virksomheder, innovation. Sikker arbejdsplads i Europæisk Union. Vi skal skabe flere jobs af god kvalitet. Britta kæmper virkelig for, det bliver realitet. Vil fremme kønsaspekt og arbejdsmiljø. Kære vælger, tænk på det i afstemningskø. Bedre prioritering af EU's økonomi. Uddannelse og forskning er af højeste værdi. Stem på Britta. Har reelle idéer, er politiker med manér. Stem på Britta. Skaber god dialog og kan bygge en EU-bro. Stem på Britta. Vælger, følg nu dit kald. Stem på Britta til EU-valg. Stem på Britta. Britta er ideel, skal i EU og til Bruxelles. Stem på Britta. Før socialpolitik er troværdig og har etik. Stem på Britta. Hun gør fremtiden lys med lidt hjælp fra dit EU-kryds. Stem på Britta. Britta, din kandidat for en bedre EU-traktat.